Det er den 3. december. 3. december. Nej! Fuck op! Hej sammen! Se, den er pokal, den har jeg vundet! Nej, jeg har vundet den her pokal. Jeg har vundet den. Jeg vandt den i æde. Konkurrence. Jeg bare skal gå banden, ikke? Hold mig. Du har lige kysset bedstemor. Du er klar udfordring. Jeg har flaskedyr, jeg æder jer. Jeg er flaskedyr.